Men ved du hvad? Jeg kunne helt sikkert ikke tænke mig at røre sådan en type som dig med en ildtang. Jeg kan nemlig meget bedre lide store, flotte mænd med stenhårde, flade maver. Ved du hvad? Det har du ikke lige fedt med. En motor, der står altså sådan her, så er jeg nødt til at tilte fuldstændig ud der. Så flyver jeg selvfølgelig bare med. Og hvad så med din kæreste? Var hun også med på den? Min kæreste?